for. Det her, det er sgu dejligt. Kender I ikke godt det der med at få det forkerte ben ud af sengen? Det kender jeg alt for godt. Kender I ikke godt det, når der ikke er mere toiletpapir? Det kender jeg alt for godt. Så må man jo bruge hånden. Kender I godt den, når man bare har lyst til at komme blok? Det gør vi! Kender du det, når man bare slet ikke kan finde ud af noderne, og så stemmer guitaren kraftedeme heller ikke? Det er sgu skide dejligt, det her. Kender I det, når man ikke har nogen lærer? Slik i timen. Det er dejligt. Det var dejligt. Kender du det der med, at kæresten er skrevet på månedsdagen? Det kender Rasmus alt for godt. Kender du det, når man er med på den der november-trend? Det er ikke så fedt. Bajer pizza, det er godt. Puha, det er fandme ulækkert. Han brækker sig foran døren. Fy for helvede! Hvad er det ulækkert? Kender du det? Når du bare er pisse fuld. Fy for helvede. Men det er sgu meget dejligt. Kender du det der med, at ens ven bare sidder og bider af ens knæ? Det er dejligt. Det er kraftedeme ikke sjovt. Hvad fanden sker der? Kender du det, når det er november? Og det sneer udenfor. Jeg vil sgu hellere ligge under dynen. Ups.